Det her, det er Jazz. Det er den hest, jeg rider på. Og vi er på vej op ad bjerget. Som hedder Mount Rose. Og der er også guide og en eller anden dame. Hvis det var muligt, så ville jeg gerne høre en lille klapsalve for mine trofaste ganger her, fordi hun får mig transporteret ret højt op. Højere end jeg selv ville gide at gå i hvert fald. Vi kan se lidt sne deroppe. Ja, igen er der været en lille bitte smule, eller meget støj, fordi vi var kommet ret højt op på bjerget, så det blæste en del, og det fangede sig i mikrofonen og sagde, så man kunne ikke rigtig høre noget. Men det jeg siger, det er sådan set bare, at jeg har min ideelle udkigspost, en stor hest. Hvilket jo er sandt nok. Og ellers så filmer jeg bare lidt rundt. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg er, så der er ikke noget sådan vanvittigt informativt. Nu er vi så på toppen af bjerget, og det jeg forsøger at filme nu, det er Kawarau-floden. Jeg er i Queenstown. Det er faktisk min sidste dag, så det er måske lidt underlig timing, men jeg vil lige vise byen, inden jeg smuttede. Jeg tager til Invercargill senere i dag, men jeg skulle lige have noget morgenmad først. Det vi ser deroppe, det er gondolen. Jeg har ikke været deroppe i den her ombæring, men det var jeg sidste gang. Og man kan tage sådan nogle underlige små go-kart-lignende vogne og køre ned ad bakke, hvilket er ret skægt. Det gjorde mig og Therese og Ask, det vi var sidst. Jamen, jeg er på vej ned mod en café lige nu. Så I får lige lov til at gå med. Nu er vi lige ved en lidt større vej, så det larmer en lille smule. Men en ting, man kan sige om New Zealand, det er, at de er skide gode til at holde for en, når man skal over vejen. Prøv at se her for eksempel. Standser lige med det samme. Det er fantastisk. Og det har været sådan lidt, næsten lidt hårdt at være her, fordi at jeg var her jo med min familie, og det står sådan ret tydeligt i hukommelsen. Så jeg går hele tiden forbi restauranter, hvor vi har spist og sådan noget, og så er det lidt svært ikke at komme til at savne dem. Savner selvfølgelig jer alle sammen, men det er jo immer væk min familie, som jeg er vant til at være sammen med hele tiden. Så. Men jeg klarer mig. Jeg har mødt en fyr, der hedder Russ i Franz Josef, og han skulle så også herhen, så vi har hængt en del ud og spist og sådan noget, og bare gået rundt, egentlig. Der er sådan en bæk, der løber gennem her i midten. Kan I se hernede? En del mere klar end Aarhus Å, kan man vist roligt påstå. Jamen, jeg må også lige fortælle jer, hvad jeg har lavet. Jeg har været ude at ride, og dagen efter var jeg ude at rafte. Så hvis I gerne vil have ondt i hele kroppen, så er det den perfekte kombo. Ja, ridning, ondt i røven, ondt i maven, og ondt i mavemusklerne, rettere sagt. Ondt i lårene, rafting, ondt i skuldrene, ondt i armen, ondt i den øverste del af ryggen. Så det er wonderful. Starbucks, altid lækkert. Fordi de laver sådan en rigtig, rigtig god kaffe, der hedder en flat white, som nok i virkeligheden bare er en lille bitte smule kaffe og en hel masse mælk. Men det er jeg altid frisk på. Det her, det er så gågaden. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide Queenstown, fordi at der er ikke særlig meget industri, fordi det er næsten 100% en turistby. Så de går meget ud af, at det skal være lækkert at være her. Så der er blomster og bænke og sådan noget over det hele. Når jeg lige har spist morgenmad, så kan jeg lige tage jer med ned til søen og vise jer det, fordi man kan se The Remarkables, og der er søen og sådan noget. Så det er et rigtig, rigtig lækkert sted. Ja, jeg vender tilbage til jer. Hej. Det her, det er så ikke havnefronten, men søfronten, I guess.
Prøv at se, hvor klart vandet er. Det er ret vildt. Ender. Spændende. Og her ser vi så bjergene rundt om os. Og næsten hele vejen rundt. Og det I kan høre nu, det er den gamle damper. Jeg tror den hedder SS Earnslaw, jeg er ikke helt sikker. Og lige lidt tættere på. Små hunde. Det er damperen. Ja. Jeg vil bruge lidt flere penge nu, inden jeg smutter. Men vi ses.